Yeah. Se, så er det altså mig, der er smagmanden. Det kan jeg sataneme godt fortælle jer, hvis I begynder på et eller andet pisserlort med, at det kan ikke være mig, der er smagmanden, så kunne I jo kraftedeme da prøve at se, hvad der står på det skilt der. Det er jo sataneme, der er ikke for sjovt, jeg har fået lavet sådan et skilt, hvor der står smagmanden for satanmanden. Prøv da lige at bruge dem op bare i 3 sekunder. I stedet for at sige, hvem er han, så læs, hvad der står for satan. Bøsserøv, det er kraftedeme lige, hvad I er, mand. Sådan en forsamling bøsserøv helt. Det skal du kraftedeme ikke klappe af, mand. Så skal jeg komme og blive bolleren alder, mand. Det er sådan, at jeg har været professionel smagermand nu i 3 år. Altså siden 2005. Vi taler slet ikke samme sprog her i aften. Vi taler slet ikke samme sprog, mand. Jeg giver bare ikke det her, mand. Sådan en forsamling møgfiser hele banden, mand. Jeg går lige for smagringen. Se, jeg skal smage den her. Det er en skumskrue. Og den har jeg tænkt mig at smage, for der ikke skal være et eller andet pissefjols, der begynder at sige, at jeg nok har forberedt et eller andet, så har jeg ikke pakket den ude endnu. Og det håber jeg da kraftedeme, I kan se, for jeg havde sgu da nok pakket den ude, hvis det var, jeg ville snyge, ikke også? Men jeg kan allerede mærke, hvordan mistænkelig. Jeg har kraftedeme, I kan se, at jeg sgu da stadigvæk ind i plastikfoloralen, mand. Hvis jeg vil snyge her, så har jeg sgu da pakket den ude af det her plastikfoloral. Prøv da lige at tænke lidt om for helvede, i stedet for at se det, når han har nok snydt. God helvede har jeg ikke snydt, mand. I kan jo se, at der kraftedeme. Det var aldrig nogensinde været fanget uge før. Nå, hopning, nej, det er det, jeg står og siger, for satan, mand. I skulle kraftedeme prøve at se jer selv heroppefra. I er mame dumme at se på, mand. Jeg er kraftedeme glad for, at jeg ikke ser jer dernede og giver lige så mange penge for at se det her lort, som I har, mand. Ja, det er, jeg stikker, jeg vil ikke have det der klapperi. Jeg vil ikke have det. Nå, kilde lidt i de små dutter der, hva'? Nå, I satte det med at være bange, mand. Se, nu går jeg så på noget smagring her. Og så holder jeg op med det klapperi en anden god gang, men jeg giver det kraftedeme ikke, mand. Jeg skal bare hjem til Otterup og have noget på den dumme. Se her. Her har vi så svinen. Og jeg vil se rigtig godt på den, hvis jeg var jer, for det er kraftedeme sidste gang, I ser en skumskrue i fuld figur, mand. Nu er den død lige om lidt. Jeg smiger den der. Jeg smager med flaghånd. Jeg smiger altid med flaghånd. Jeg smiger. Sådan kan man godt sige lidt forkert. Nå, kømmen det, hva'? Så tager sig fingeren ud af røven og prøver at høre efter i stedet for, hvad jeg siger, mand. Det er sådan, jeg gør det ordentligt købet til musik, for det skal være endnu mere spændende. Kom, vi play. Jeg smager. Ah, det var noget pis, det her. Det var satan ind noget pis, mand. Sådan kraftigt ikke engang gå i stykker, mand. Hvad helvede er det for noget lort? Vi gør det en gang til. 1, 2, hvad helvede har du gang i, mand? Du skal sgu da ikke se os i 1, 2. Der er ingen grund til at fortælle dem det anden gang, for fanden, mand. Du skal bare spille for satan. Lortehoved, mand. Du ødelægger kraftigt med alt for 1, 2, mand. Og så starter det der homo-jazz-lort der, I spiller der. Lyder sat med værd. Jeg ved ikke, hvad, mand. Når jeg selv brækker mig, mand. Det er kraftigt en grim lyd, det har. Jeg kan faktisk ikke snuppe det, mand. Bare spille for helvede, når jeg... Øj, for satan, hvor bliver jeg vred, mand. Jeg kommer ind med så skide god stemning, mand. Jeg prøver at lave sådan kammeratlig, og så hele lortet, det knalder bare sammen, mand. Jeg kommer som julemanden, og så er det bare lige fra jer og jer, mand. Jeg er omringet af lorteord, mand. Hey, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Var jeg klar? Var jeg klar til at smage? Var jeg klar? Jeg spørger lige. Var jeg klar til at smage? Jeg var ikke en ski klar. Jeg står lige og gør sådan her. Så skal du kraftedeme ikke begynde at spille, mand. Du skal spille, når jeg er klar, og ikke et sekund før. Jeg kraftedeme, mand. Du ligner en pik med briller, føren. Vi stopper det der. Ah, så tror jeg nok, jeg er ved at være klar. Tror man ikke det, du? Jeg står sgu da ikke sådan her en halv time. Folk begynder at klappe og gå ud af salen for helvede. De tror, det er færdigt. Jeg står sådan her, så skal du kraftedeme at spille, mand. Gå hjem og knæp din mor, så kom igen i morgen, mand. Så kan vi lave det her lort her, mand.
kraftedeme træt af det. Hey, hvad var det for noget, det der? Der var armen lige ned, var den ikke? Der var armen lige ned, var jeg klar det her? Nå, så spiller vi, når armen er ned, men det er kraftedeme lomt op. Kan du se forskel for op og ned? Prøv at vende dig om nu, så kan du kigge med røvhullet i stedet for, mand. Nå, så glemmer jeg at tage armen i. Så glemmer jeg kraftedeme at tage armen i, lige når det gælder, mand. For helvede da. Ved I hvad, jeg giver slet ikke det her. I har kraftedeme ødelagt hele min aften for mig. Jeg går min vej for. Hvad nu? Hvad sker der så? Hvad du skal kraft? Hvad skal de der lesbiske røvhuller? Kan I komme ud mere? Kan I komme ud mere? Don't you worry about a thing. Jeg skal kraftedeme vise mig af.